i dag der skal vi lave slik challenge. Omgangsslik. Og i dag der har jeg min mor og min storebror. Jeg vil bare gå i gang. Så er nu den startet, og så skal du trække på den her pose. Og, og der ligger noget omgangsslik, og så trække det op. Okay, og så åbne. Og det bliver den her, så den skal lige... Hvad står der på den? Der står... Boghug. Og den skal vi lige finde en mere af, så det gør vi. Okay, vi deler bare den her over, så det gør jeg lige. Men også gå ind og blive sliksulten. Og er det noget chokolade? Ja. Det ser lækkert ud. Ej, så fik Mikkel det største. Og det ser sådan her. Så lad os bare... Nej. Må du... Nej. Så skal man give det... Den smager mere. Og det smager godt. For dejligt, altså. Jamen, ikke på nu. Hvad kan jeg få? Ej, du har fået det største. Det kommer med. Men er det lidt sliksyg? Ja, videre til næste. Nej, vi skal lige give den tal. Nå, jeg skal lige give den tal. Nå. Altså, jeg giver 2. Du giver 2. Jeg giver den 7. Jeg giver den 8. Pil op. Okay, nu er min mor til at trække. Og nu vil min mor trække lukkerne. Og jeg er mere sliksyg. Den her. Og den hedder Chocapik. Chocapik. Står der. Og nu vil jeg lige åbne den, så vi kan få alle 3 lige en lille smag fra. Du må godt åbne. Og det er slik fra Budapest. Og det er ungarsk slik, og vi har aldrig smagt det før. Nej, det ser godt ud. Oh my god. Vise sådan en her, og prøv at vise den bunden. Ja. Jeg deler. Nå. Det ligner sådan noget. Nej, lækkert. Er vi klar? Ja, det er sådan noget. Ej, det er bare mega lækkert. 3, 2, 1. Nu. Har vi ikke noget at spise noget frokost i dag? Ja. Her, jeg er en god mor. Den er godt. Øj, den er lækker. Den skulle jeg købe flere med hjemme af. Ja. Der er ikke tid af det. Nå, det er meget. Ej. Ej, det smager af det der chokopops. Ja. Ja. Jeg tror, det er chokopops. Ej. Hvor er jeg ked af ikke at købe flere med dem. Ej, den elsker jeg. Jeg kan allerede give karakter. 1 til 10. Nå. Nu vil vi betale. Det er der starter. Jeg synes, den er lidt sløv. Jeg giver den 5. Sløv du? Jeg giver den altså en 9'er. Jeg vil med den. En 8. En 8'er? Så er det min tur til at trække. Så er det min tur til at trække. Du har ikke noget lukket øjnene, du kan ikke se noget i det. Nej, hvad er det? Ej, det bliver den samme, så må vi trække igen. Det bliver den her, som vi har haft. Den her har vi ikke haft. Og den smagte i går. Ja, den smagte det også lidt i går. Ja, så det er meget smurt. Jeg har ikke smagt den. Mor har ikke smagt den. Det er bare fedt. Men jeg kan godt dele det lidt. Ja, det vil jeg gøre. Det deler den lidt. Gør du deler 2 gange? Er det ikke noget nu? Det er lige meget. Okay. Det er lige meget. Bare for den første. Nå. Den ser lækker ud.
hundekiks. Og der er syltetøj. Ej, er det hundekiks? Jeg kan godt tage den mindste. Det smager altså virkelig godt. Ej, hvorfor skal jeg altid have den mindst? Okay, så går vi bare i gang med Ej, er det rigtig hundekiks? Okay, 3, 2, 1 nu. Det er løvekiks. Det smager meget godt. Så er det vist tid til karakter. Kan jeg ikke lide den? Okay. Hvad siger du, Adel? Hvad giver du den? Jeg synes, den var lidt tør, så det der inde i, det var meget surt. Så. 5. Ja, 4. vil vi igen? Ja. Et sløvt ettal. Ved I, hvad jeg giver den her? Et 9-tal. Okay. Ja. Nej. Nej. Jeg tror, det var det for den her. Nej, vi mangler de 3 der. Det er poser. Nej, det finder vi ud af. Okay. Vi har ikke Så gør jeg lige. Okay, ja. Vi spiser ikke dem alle sammen. Og nu vil Astrid lige trække en. Okay, og det bliver så den her. Det bliver den sidste. Og mor pakker den op. Nej, Jeg pakker. Har vi til? Ja. Jeg pakker op. Nu hvis ikke lige om det her til. Jeg ikke lige skubber det Jeg der. tror, det er sådan nogle små nogle. Ej, mor. 5 til dig. Det ligner noget, vi kender. Ja, Nej, det er lidt nemmere. Tag 5. Nå, ej, skal vi have 5 der? Ja, Astrid, det kom. Så er det bare ben. Så. Skal vi bytte med en gul? Nej. Ej. Du må ikke smage nu, mor. Nå. Nå. Så smager vi. Det er ligesom de der, der er nogle M&M's. Ja. Der er bare ikke en M på. Mums. Spis lidt hurtigt, Astrid. Nej, men Okay, så er det tid til karakter. Jeg lukker dem. Den her giver jeg nok. Så skal vi. Den her, den springer skalaen. Den er helt op på 11, tror jeg. Okay, jeg giver den bare lige en 8. Jeg giver den et 6'er. Okay. Og så skal du runde af. Godt, det var den her video. Husk at like. Subscribe. Og kommenter. Og så ses vi bare i næste video. Hej.